Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her vlog. I dag der er det onsdag den 15. juni 2022. Når nu skinner solen. Jeg synes virkelig, det har været en dårlig start på juni måned. Altså, jeg har kun haft grå dage her i København. Det var virkelig godt vejr lige der i sidste vlog, der var i sommerhus. By the way, tjek den ud, hvis I ikke har tjekket den ud. Det er en vlog fyldt med fandango. Det er også derfor, den hedder det. Men i dag, der bliver det altså en lidt mere stille og rolig vlog, fordi at jeg skal bare vlogge i dag. Det er ikke noget med flere dage. Der er ikke nogen fest eller noget. Det er bare en normal onsdag. Klokken den er lige blevet 10, og jeg skal til at lave noget morgenmad. Jeg har været ned og hente ind, for jeg havde vildt ikke noget. Så det skal jeg lige bare ud i køkkenet. Så jeg har lige købt det, jeg manglede. Jeg spiser altid de her fuldkorns toast. Jeg har købt pålægschokolade, så har jeg købt æg. Jeg har købt noget havredrik, fordi jeg har ikke mere, og mine venner, der drikker kaffe og sådan noget. Jeg bliver altid fristet til at købe de her. De smager sygt så godt. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kender dem, men det er sådan nogle Kinder Choco Fresh. Og så lige sådan nogle her, og så er det med sådan noget lækkert creme og noget karamel. Det smager virkelig godt. Så har jeg købt appelsinjuice, fordi at, det var sådan noget, jeg altid fik, da jeg var lille, og det var weekend, og det var morgen. Og til sidst, der købte jeg de her salami sticks. Og senere, der får jeg Maja på besøg, fordi den her video, den er faktisk i samarbejde med Jagger. Så Maja og jeg, vi skal bestille noget mega lækkert mad, og det glæder jeg mig altså til. Det kan I se senere i videoen. Og så vil jeg sygt gerne bage en kage. Jeg har nemlig den her bog fra Frederikke Werns. Den fik jeg, da jeg flyttede ind her, og jeg har vitterligt ikke fået lavet nogen af opskrifterne endnu. Men en opskrift, som jeg virkelig synes så lækker ud, det er det, der hedder brownie med cookie dough. Jeg gør lige sådan her, for jeg er bange for copyright. Brownie med cookie dough. Og så kan I se den her. Det er vitterligt en brownie med cookie dough ovenpå. Og hvis der er to ting, jeg elsker, så er det brownie og cookie dough. Så det er også lige et projekt, inden Maja kommer. Så nu vil jeg simpelthen lige få lavet mig noget morgenmad. Hvis der er noget, jeg begynder at elske, så er det helt klart et blødkogt eller sådan et smilende kogt æg. Jeg koger mit æg på 7 minutter, og så bliver det bare perfekt. Og jeg fik det altid, sådan da jeg var lille, og jamen, det minder. Det smager virkelig godt. Så har jeg lige fået lavet noget morgenmad her, og jeg vil faktisk bare se det nye afsnit af Bachelor. Fordi at det ser jeg og følger med i. Og så vil jeg bare få spist det her. Nu har jeg lige fået spist noget morgenmad. Jeg har fået set et afsnit af Bachelor, lige sådan slappet lidt af-agtigt. Så nu vil jeg faktisk bare lige børste mine tænder. Og efter, så vil jeg lige hoppe ned i menu, så jeg kan handle lidt ind til den der kage, jeg skal bage. Jeg hopper lige ned i menu og handler de ting, som jeg skal bruge til den her kage. Så er det lige gjort, og så når jeg kommer hjem, så skal jeg også lige støvsuge og sådan noget. Men nu hopper jeg lige. Nu er jeg kommet hjem, jeg fik lige købt de ting, som jeg manglede. Det bliver alligevel sådan over 200 kroner. Så det er simpelthen lige mit hår op. Ej, hvor er det dog lummert. Okay, men jeg skal starte med at lave brownien. Der skal jeg tænde ovnen på 180 graders varmluft, så det vil jeg lige gøre. Og jeg tænker, at jeg starter med at bage den her, fordi så når den ligesom er i ovnen og skal køle af, så kan jeg lige sådan gøre min lejlighed klar og lige tage en skylder og sådan noget. Bland chokolade i en skål. Hæld det varme, smeltede smør ud over, lad det stå i et par minutter. Okay, så man skal ikke smelte chokolade? Nej. Okay, jeg vil prøve. Og jeg tænker, at jeg sætter noget podcast på imens. Det kan jeg rigtig godt lide at høre. Så skal der ellers bare bages. Jeg hører masser af holdet på Podimo, elsker. Jeg er bare vokset op med, at min mor altid har hørt masser af Monopolet på DR, og nu laver han det jo på Podimo. Virkelig nice program. Men jeg er som sagt i gang med at bage her. Jeg har lige lavet det første her med noget chokolade. Jeg ved ikke, om I kan se, der er chokoladestykker her, noget kakao, noget kaffepulver. Og så er jeg i gang med at smelte noget smør, som skal op i blandingen med chokolade, sådan så chokoladen kan smelte alt det der. Og jeg har lige åbnet et vindue her, det var altså meget rart. Så har jeg sgu lavet kagen. Woohoo! Jeg har faktisk aldrig lavet brownie før, så det bliver spændende. Og den skal faktisk bare ind i ovnen nu, så det vil jeg gøre. Ej, jeg har lige opdaget, at jeg... Oh my god. Jeg kom til at tage under halvdelen af den der chokolade i. Åh, jeg havde jo købt alt det her. Og så kigger jeg, så tænker jeg, hvorfor har jeg ikke brugt det her? Ej, jeg har læst forkert. Jeg håber ikke, det gør noget. Det gør det sikkert. Men der er ikke rigtig noget at gøre ved det nu. Sidst jeg prøvede at lave en brownie, der gik også galt. Det var da jeg boede hjemme. Der kom jeg til at tage det dobbelte sukker i, af hvad der skulle i. Så det går bare altid galt, når jeg laver brownie. Jeg kan ellers godt finde ud af at bage, men ja, jeg har læst lige forkert. Nå, så har jeg til en anden god gang. Klokken den er lidt i to nu, og kagen den er kommet ud af ovnen. Tada! Jeg tror måske, det er blevet lidt en blanding imellem en chokoladekage og en brownie, fordi at der ikke kom alt det der mørke chokolade i. Men nu må vi se. Den skal i hvert fald lige stå og køle lidt af. Den er brændende varm nu. Og når den er det, så skal jeg til at lave det der cookie dough, som skal ovenpå. Så den skal i hvert fald lige køle af, men jeg tænker, at imens den køler af, så kan jeg lige få gjort lidt rent, støvsuget og sådan noget. Det trænger der lige lidt til. Så det vil jeg lige få gjort. For noget tid siden, der investerede jeg i den her mega seje støvsuger, som er
sådan en Dyson en. Og jeg har to hoveder til den. Det her det er det mere robuste hoved, så det tager jeg lige på mine gulvtæpper. Og så har jeg et andet hoved, hvor det er lidt mere sådan småt. Og så er der sådan en laser i, så man virkelig kan se, hvor alt skidtet ligger. Hvad sker der? Hvordan kan det allerede være helt fyldt op? Der må virkelig komme meget af det her gulvtæppe. Altså overvej lige, hvor meget skidt der egentlig ligger i ens gulvtæppe, og det er helt sindssygt. Føj. Ej, hvor er det bare for meget. Altså jeg støvsuger hver uge, ikke? Men overvej lige, det er jo sindssygt. Virkelig husk at støvsuge og også jeres gulvtæpper. Nu kan I lige se den her laser. Klokken den er 20 minutter i 3, og jeg har lige fået gjort rent og støvs ud og støvet af. Det trængte jeg virkelig til. Så nu er det rart, at min lejlighed føles lækker sådan ren i duften, kender I det? Det er lækkert i hvert fald. Og brownien, den er godt kølet af efterhånden, så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil begynde at lave det her cookie dough, som skal ovenpå. Nu har jeg lavet den her cookie dough, og jeg har lige smagt den. Jeg synes, den smager ret meget mandel, men det giver jo nok mening, når der er så meget mandelmel i. Men nu skal den faktisk bare op på kagen, så det bliver lækkert. Ja. Og så tager vi lige nogle på som pynt. Mums. Ej, den ser god ud. Den glæder mig til at smage. Klokken den er 3:30, og jeg sidder lige ved mit makeupbord. Mega sent, jeg faktisk får lagt lidt makeup, men jeg har lyst til at lægge lidt makeup bare lige for sådan, ja. Om en halv times tid eller sådan noget, der kommer Maja på besøg, og vi skal bare hygge og bestille noget mad, som sagt. Jeg glæder mig faktisk mega meget, fordi i overmorgen, der skal jeg rejse. Det bliver så nice. Jeg skal faktisk rigtig mange steder her i sommerferien, og jeg har lige lyst til at fortælle jer, hvor jeg skal hen. Så her i overmorgen, der skal jeg ud og rejse med min mor og min mors mand og min mors mands søn, altså min papbror Alfred. Hvis I har set min sommerhustur-vlog fra sidste sommer, så det er i hvert fald med dem. Og det glæder mig sindssygt meget til, fordi vi har faktisk ikke været i udlandet at rejse i 4 år. Sidst vi var i udlandet sammen, det var i 2018. Og det var inden jeg startede i 1.G, og nu er jeg blevet student. Det er i hvert fald 4 somre siden. Det er bare virkelig lang tid siden, at jeg har været ude at rejse sammen med min mors familie. Så det glæder mig sindssygt meget til. Vi skal til en spansk by, der hedder Denia. Den ligger sådan der, jeg tror det er imellem Barcelona og Valencia. Eller var det Alicante og Valencia? Et eller andet. Jeg kender ikke til byen lige umiddelbart, men jeg har set på vejret, at der er sådan 29 grader og sol. Og der er også rigtig, rigtig mange, der spørger mig, hvad jeg gør. Fordi I ved jo, at jeg er på isotretinoin, de der aknepiller. Men I kan måske også godt se på mig, at jeg sådan er lidt tan. Og det er simpelthen fordi, jeg har været ude i solen og solen mig og sådan noget der. Altså det eneste, som min hudlæge ligesom har sagt, det er, at jeg bare ikke må blive rød. Men jeg bliver ikke rød. Og altså sådan, jeg kan godt blive rød, men det er som om, at mens jeg er på ISO, så er jeg slet ikke blevet rød. Og min veninde Sarah, hun er faktisk også medlem af sådan noget Beauty Lounge, eller et eller andet på, hvad hedder den? Queen's Lounge, et eller andet på Facebook. Og der læste hun så også op for mig, at der var en, der havde det der spørgsmål med, hvad man skulle gøre, når man var på isotretinoin, men ikke gad at være mega bleg. Og der var der så rigtig mange forskellige, der ligesom kom med deres bud og sådan noget der. Der var rigtig mange, der sagde, at de blev røde og virkelig bare blev ude af solen. Og så var der så andre, der sagde, at de slet ikke var blevet røde, og det nærmest bare gjorde, at de blev mere brune, mens de var på pillerne. Og jeg tror bare, at det er sindssygt individuelt fra person til person. Jeg er en person, der sagtens kan være i solen. Jeg kan sagtens få tan, jeg kan sagtens få farve. Jeg kan også godt blive rød, men jeg er faktisk ikke blevet rød i virkelig lang tid. Det er jo bare fordi, at jeg husker at tage solcreme på, og løbende tage solcreme på, hvis jeg er ude i solen længere tid. Men så er det bare fordi, jeg tror, at min hud er lidt mere sådan modtagelig over for solen. Hvis du for eksempel har en tendens til at blive meget rød, eller for eksempel har oplevet, at du på din isotretinoinkur er blevet meget rød, så vil jeg helt klart fraråde dig det. Men i og med, at jeg ligesom ikke er blevet rød, så er der jo ikke rigtig noget problem, fordi det, der er problemet ved isotretinoin og sol, det er bare det der med, at du ikke må blive forbrændt. Så du skal virkelig bare sådan lytte på din egen sådan krop. Men umiddelbart, så kan jeg sagtens tage sol, eller ja, uden at der sker noget ved det. Derudover så, da jeg var på min første solferie, det i marts, da jeg var i Tenerife med mine veninder, der har jeg også en vlog fra, der sagde min hudlæge, at jeg skulle gå ned på halv dosis, så jeg kun tog én pille om dagen. Jeg tager nemlig 2 piller om dagen. Og ja, det gjorde jeg så, men jeg blev heller slet overhovedet ikke rød, som i overhovedet, og der havde min krop ikke været i solen i rigtig lang tid. Så ja, jeg tror ikke, der sker noget for mit vedkommende, men jeg er måske også bare heldig på det punkt. Videre med min sommerferie. Nogle af jer måske ved, hvis I har set min fødselsdagsvlog, der fortæller jeg, at min far, han skal flytte til USA. Og min far, han er faktisk flyttet til USA nu, så min far bor ikke i Danmark længere. Det er virkelig ærgerligt, synes jeg. Jeg har været ret ked af det. Men min far, han bor altså i USA nu, og det gør han sammen med hans kone, altså min papmor, og mine 2 brødre, Storm og Victor. Så jeg savner Storm og Victor helt vildt meget. De flyttede i sådan der april måned, var det cirka, og jeg har virkelig savnet dem siden. Så
jeg skal altså til USA og besøge dem også. Og det skal jeg i starten af juli. By the way, det er lidt nederen, fordi min rejse til Spanien, den er, ligger præcis i studenterugen. Altså der, hvor alle bliver studenter og kører studentervogn. Og det er altså også fordi, så kan jeg ikke se Sara blive student, og jeg kan heller ikke komme med på hendes vogn. Jeg kan heller ikke sådan være i København, mens folk bliver studenter og sådan noget. Det er virkelig ærgerligt. Men mine forældre vidste det jo ikke, da de sådan bookede rejsen. Og det er jo heller ikke, fordi jeg selv bliver student i år, men du ved, det er bare stadigvæk ret sjovt at være der, især når du har din bedste veninde, der bliver student. Jeg havde i hvert fald håbet, at jeg lige kunne se hende, men det kan jeg desværre ikke, selvom jeg ville ønske, at kunne. Men i hvert fald, jeg skal til USA, og det glæder mig sindssygt meget til. Altså, jeg kommer til at vlogge det hele sammen med mine brødre, og ej, det bliver så hyggeligt. Så det glæder jeg mig bare sindssygt meget til. De bor i Minnesota. Så senere i juli, der skal jeg til Grækenland, det er jeg vitterligt hvert år, og vi har sådan et sted, vi altid tager hen, det er også med min far, by the way. De tager til Danmark sammen med mig tilbage. Og så er de i Danmark i 4 dage eller sådan noget. Ikke særlig lang tid, men så tager de så til Naxos. Så vi skal til Naxos igen i år, og vi har været der. I 2013 var det første gang, vi var der. Ej gud, der var Victor ikke engang født, og Storm, han var 1 år. 2013 var første gang, vi var der. Og så kom vi tilbage i 2017. Så var vi der i 2017, 2018, 2019. 2020 var der corona, så der var jeg der ikke. Og 2021 sidste år. Og så skal vi også i år 2022. Det er bare det bedste sted, og nogle tænker måske sådan, at det ikke kedeligt at komme det samme sted, men jeg elsker det sted. Og jeg har aldrig vlogget derhenne, men det kommer jeg simpelthen til i år, så det skal jeg virkelig glæde jer til. Jeg kommer til at vlogge alt, by the way. Og så i stedet for at tage til Danmark, når jeg har været i Grækenland, så tager jeg simpelthen til Nice. Cecilia og Angel, de er faktisk på Interrail, og så holder de sådan en uges pause i Nice, hvor jeg så også kommer og joiner dem. Og der er jeg så i 5 dage eller sådan noget med dem. Og når de så skal videre med tog, så tager jeg så en til Danmark. Så I kan godt høre, at jeg skal en masse fede ting her til sommer, og jeg glæder mig bare helt sindssygt meget. Men nu er jeg egentlig lige få lavet min øjenbryn. Det kræver lige lidt koncentration, og så vender jeg tilbage igen. Så har jeg fået lagt lidt makeup, og kender I de her dage, hvor man føler, at man har en vildt dårlig makeup dag? Sådan en dag har jeg i dag. Det der, hvor at ens øjenbryn bare ikke gider, og man er hvid rundt om munden, og Maja er her cirka 20 minutter over 4, og jeg vil først bare lige hurtigt slappe af, indtil hun kommer. Så i næste klip, der er Maja højst sandsynlig her. Så er Maja kommet og har ramt mit crib. Mødes vi på sø i morgen? Mm, altid på sø. Til pavillonen. Sølpilsen. Klamydia flottet. Nå, hvad er klokken cirka? Klokken er 17.14. Vi skal måske også til at bestille noget mad. Ja, hvad skal du have? Vi skal have en burger. Ja, men hvilken? Nå, jeg skal have en Jagger burger. Men man kan få glutenfri boller. Ja. Og Maja har glutenallergi, så det er virkelig nice. Og de er rigtig gode. Så alle glutenallergikere kan altså også godt få noget på Jagger. Når man bruger størrelse 35,5, så kommer jeg bare... Jeg ligner vitterligt en kæmpe i forhold til dig. Hvor skal vi hen? Vi tager en tur i Muji, inden vi skal have aftensmad. Og Muji ligger op i Ilum, så vitterligt lige der. Så nu tager vi lige op i Ilum. Muji! Yeah, okay! Hey. Sidst vi var her, brugte vi vitterligt over en time. Ja, yeah. Og klokken er 18.35. Den her, vel, de dufter af sådan noget specielt. Vanilla. Mm, den er altså også god. Mm, ikke helt. Elderflower. Ej, den smager godt. Det er hyldeblomst. Mm. God. Ej, den dufter bål, den her. Den hedder også fire. Nu er vi i madafdelingen, og hvad var det, du lige sagde? Det er et rigtig godt sted, hvis man skal købe en værtindegave. De har sådan rigtig mange lækre delikatesser. Ja, sådan nogle, man ikke lige har set før. Sådan alt muligt sjovt. Ej, prøv at se nogle seje ginflasker. Prøv lige at kigge den der, for eksempel. Ja, men det er det, det er perfekt sted til gaver. El er lige der. Sådan. Og så er der løg. Ja, fandt lige sådan en her vifte. Altså, den er lidt dyr, men er det ikke meget smart at have her om sommeren? Det er det da. Du gør det. Jeg gør det. Så har vi venindevifte. Ja. Nå, nu er vi kommet tilbage, og den her video, den er jo faktisk i samarbejde med Jagger. Hvis der er nogen af jer derude, der ikke ved, hvad Jagger er, så er det altså den her burgerkæde. Og de laver rigtig gode hamburgers og fritter og shakes og det hele. Der ligger nogen rundt omkring her, og Maja og jeg, vi har i hvert fald spist ret meget på Jagger. Det er sådan en af mulighederne, når vi skal spise noget sammen, så er Jagger en af dem, vi foreslår. Men nu har Jagger simpelthen fået deres egen levering, og det er det, vi skal i dag, fordi vi skal bestille noget mad fra Jagger. Det der er, det er nemlig, at budene, de leverer maden direkte
direkte fra Jagger, altså fra køkkenet, og så hjem til en. Så når man får maden, er den dejlig varm. Jeg har nemlig også testet det af for jer, og burgersne og det hele, det var helt varmt. Budene, de kører også direkte fra din Jagger-restaurant, så der er ikke nogen stop på vejen eller noget. Du får altså din mad hurtigst muligt, og det er bare fedt. Jagger, de har også ansat deres egne bud, det vil sige sådan lokale drenge og piger, der kommer og leverer det til dig. Og de leverer det altså også på elcykel, så I kan virkelig regne med, at det kommer hurtigt. Der går altid cirka omkring 10 minutter fra maden ligesom er færdig på restauranten til, at den er hjemme hos dig. Og det vil jo sige, at man får frisk og varm mad. Det der, det er, at de leverer i en radius af 2 km fra deres restaurant. Så hvis du bor inden for 2 km af en Jagger-restaurant, så kan du altså få den her levering. Jeg kan lige sætte det op her på skærmen, men Jagger har i hvert fald deres egen app. Og når man ligesom kommer ind, så kan man bestille burger til afhentning og levering. Og ja, så kan man som sagt bare vælge, hvad man vil have. Så mig og jeg, vi skal lige bestille noget i hvert fald. Og under den her kampagne, jeg har med dem, der vil levering altså kun koste 19 kroner. Så for 19 kroner kan du altså få varm og lækker mad, uden du behøver at gå ned i restauranten. Så helt klart anbefaling herfra. I skal egentlig bare downloade deres app, og så kan I bare registrere jer derinde. Så det er mega, mega smart. Så nu vil Maja og jeg altså lige få bestilt noget mad, og så vender vi tilbage. Glæder du dig? Meget. Meget. Okay. Nu sidder vi simpelthen og har alle vores ting her. Jeg vil gerne prøve alle bøgerne, så det prøvede jeg. Og vi har også milkshakes. Jeg har med jordbær. Jeg har valgt en Oreo. Så er lige sådan en ordentlig burger her. Okay, hvad er det for en, du får der nu? Jagger burger. Okay. Ej, det var så sygt. Hvad er den god, den der? Ja. Good. Vi har på Instagram spurgt jer, om I vil stille nogle spørgsmål, og det har I gjort. Der er en, der spørger, hvad er jeres begge snap scores? Faktisk i dag fandt jeg ud af, at du var min eneste bedste ven på Snapchat. Seriøst? Jeg bruger aldrig Snapchat. Min er på 483.000. Og Maja, din er på 233.000. Jeg har brugt det halvt så meget. Mm. Der er en, der spørger, hvad laver Maja til dagligt? Ja, Maja, hvad laver du? Jeg er ved at uddanne mig som fotograf. Så jeg arbejder og går lidt i skole. Hvilken skole? Det er fotografuddannelsen. Og hvad arbejder du som? Jeg arbejder som fotoassistent og som retouchør-elev, hvor man billedbehandler og photoshopper. Så det er fedt. Hvornår var det, de gik op for, at du gerne ville være fotograf? Det er faktisk et virkelig godt spørgsmål, for jeg ved det ikke helt. Jeg tror bare, jeg lavede det mere og mere, og så fandt jeg ud af, at det var mega sjovt. Hvordan blev I venner? Vi blev venner i børnehaven. Mm-hmm. Jeg tror bare, vi godt kunne lide at lege sammen. Jeg kan ikke huske, at jeg ikke har kendt dig. Yeah. Der er en, der spørger, hvad er jeres yndlings tøjmærker? Ej, det var svært for dig. Når du køber tøj, hvor køber du hen? Rigtig meget genbrug. Genbrug, du er sådan en genbrug-type. Mm, jeg synes, det er ret sjovt at købe genbrug i udlandet. Mm. Og så er der også en historie. Mm, jeg kan godt lide at købe tøj. Også meget forskelligt, men jeg føler sådan en butik som Gina til K. har nogle fremfede ting. Mm, det kan de godt finde ud af det her. Perfekt. 10 ud af 10. Ja. Og lige nu der smager deres fried chicken, og jeg har også taget ost i. Og jeg var så sulten. Hvad siger du til den? Den er virkelig god, og den er mega crispy. Hvad er jeres typiske McDonald's ordre? Maja, hvad bestiller du på McDonald's? Du bliver aldrig på McDonald's. Jeg spiser aldrig på McDonald's, men hvis jeg gør, så bestiller jeg en lille pommes frites. Mener du det? Jeg kan godt lide den nye Tops burger, hvor de har puttet chili cheese tops ind i burgeren. Mm. Og er der også en bøf? Ja. Og så kan jeg godt lide en McChicken og pommes frites og cheeseburger. Sådan noget. Hvad drikker du? Cola. Mm. Hvor ser I jer selv om 10 år? Wow. 29, ikke? Jeg er 30. Det er 30. Michelle, så er du 30. Mm. Jeg har en mand, og jeg er blevet gift, og jeg har et barn, og jeg bor inde i byen. I en lejlighed, som vi har købt sammen. Der tror jeg måske ikke, at YouTube er det samme. Men jeg tror, jeg laver et eller andet kreativt. Og så har jeg også lavet min egen spillefilm. Sindssygt. Wow, det er et godt mål, du. Mm, tror du, du er i Danmark? Mm, jeg ved faktisk ikke, om jeg er i Danmark. Mm. Måske er jeg efter at have arbejdet nogle år i udlandet. Mm. Så jeg var afsted i fototing. Og så tror jeg ikke, jeg ved mere. Har I en unpopular opinion? Jeg kan virkelig ikke lide... Hedder han Thomas eller Tobias? Thomas. Nå, Tobias Rahim? Ja, og ham der. Andreas Opbjerg. Jeg føler, at de er den samme. Og jeg kan simpelthen ikke lide det. Det er ikke sådan, fordi jeg er noget mod det, men det ser bare... mig slet ikke så meget. Du synes, det er overhyped. Ja, fuldstændig. Ja. De er sikkert rigtig søde. Ej, hvor sjovt. Ja, fordi jeg føler sådan, alle elsker altså, dem. Altså, alle er forelsket i dem. Mm. Og sådan, ej, de er så dygtige, og de er så alt muligt. Ja, ej, hvor sjovt. Mm. Altså, nu har jeg aldrig rigtig sådan, sat mig ind i at se Friends, men jeg tror, jeg har prøvet at se et afsnit sammen med Sarah, og det sagde mig intet. Det der dåselatter og sådan noget. Ej, hvor sjovt det var. Og sådan, jeg ved det ikke, det var bare sådan, jeg følte lidt, at jeg så iCarly for voksne. Ja. Ej, det kan jeg godt forstå. Mm. Ej, hvor sjovt. Mm. Det er en rigtig upopulær holdning. Hvornår begyndte jeg at gå med make-up? Jeg begyndte at gå med make-up i 6. klasse, og så havde jeg det ikke på i
syvende klasse, og så startede jeg igen i 8. klasse. Okay, det vidste du bare. Jeg tror ikke, jeg gjorde det, du gjorde, men jeg tror ikke, jeg ville. Men vi havde den der make-up og obsession i 8. klasse, kan ja. Du huske det? Ja, med øjenbryn. Mm. Måske lidt før 8. sådan en fælles hobby. Mm. Det bedste minde med hinanden. Har du nogle barndomsminder? Jeg har ret mange. Jeg husker tydeligt, at vi sidder hjemme i din mors lejlighed der oven på spænderiet. Ja. Vi leger sådan noget kasseapparat. Ja, vi leger købmand. Ja, og så er din mor... Hun er kunden. Hun er kunden, ja, præcis. Og så hiver hun mig i søvn. Ja, jeg kan godt huske. Og vi døde alle tre i grin. Hun siger, hvad det er? Og hiver dig i sokken, så din sok bliver min fod var bare så lille, mm. og den der sok, mm. og ej, det var bare en lille. Jeg husker også, hvad hedder det, sådan hjemme hos dig på din trampolin. Oh, ja. Vi har hoppet så meget trampolin. Du havde taget sådan nogle billeder, hvor du havde lagt din iPad, og så havde du lavet sådan nogle spring, hvor du hoppede og lagt dem på Instagram, og jeg synes, det så sejt ud. Tak. Mm. Hvad er jeres yndlingskunstner eller sanger? Har du sådan en? Det er et godt spørgsmål. Hør lige, inden vi svarer på den. Det er din taste-test, det her. Jeg har også bestilt deres chicken katsu burger, og by the way, det er fordi, at jeg sådan ikke har ville give mig noget. Det er bare fordi, at det var bare det, du valgte. Bare så det ikke ligner, at jeg sådan der har bestilt sygt meget, og sætter bare, at du må ikke få så meget. Men det er også fordi, at vi gerne vil prøve den her burger af, fordi at det er sådan en med noget japansk mayo, og noget spidskål, og noget barbecue. Så nu laver vi lige en taste test. Jeg tænker, have noget. Er den ny hos dig? Mm, ja, det tror jeg. Det smager godt. Nå, yndlingskunstner Medina. Fun fact, Maja var kæmpe. Altså sådan, jeg kunne græde. Kæmpe Medina-fan, da vi var mindre. Helt ekstremt. Mm. Jeg var virkelig fan, og jeg havde fanprofiler, jeg tog til alle hendes koncerter. Og når man var hjemme hos Maja, så satte hun altid Medina-sange på. Lisa i mærke. Hvis vi faktisk er på klubben, og det kommer en Medina-sang på, så er jeg sådan... Du har lidt love. Den ligger bare dybt i mig, og jeg kan det hele. Mm. Hver gang Medina kommer i fjernsynet eller et eller andet derhjemme, så siger min mor, Maja! Pitte altså. Yeah. Jeg var kæmpe med Medina fan engang. Nu kan jeg rigtig godt lide... Jeg kan faktisk rigtig godt lide meget dansk rap. Sådan nogle branco? Måske mere sådan artigartigt. Okay. Men hvem kan ikke lide ham? Mm. Så hvorfor kan man drikke ham? Kan du bedst lide branco? Nej, jeg kan lide Gilly. Nå ja. Noget musik, jeg virkelig elsker, det er sådan noget her. Mm. Rigtig dig. Mine veninder kalder det YouTube Lookbook Louise Madsen musik. Det var vitterligt den sætning, jeg tænkte på. Ja. Det var vitterligt den. Altså næste aften. Det er sådan noget musik, jeg hører. Jeg sidder bare og hører banger. Der var en gang, hvor vi sov, og så lagde du dig og holdt dig op. Så tænker jeg bare, læbe. Tænker bare, lad mig tro, vi er kæreste. Hej. Vi vil i hvert fald sige tusind tak, fordi I så med i den her mukbang. Så vil vi lige spise færdig off camera. Hvad er der? Hallo? Vågn op! Du skal gøre noget. Måden er stadig lyst, og klokken er sådan der nærmest 22. Nu skal vi smage den her fætter. This cake. Selvom at jeg er så mæt efter burger. Tada! Vi sidder og ser X on the Beach sæson 1, og nu skal jeg smage den her fætter. Altså den ser ikke så lovende ud, fordi at brownien ser ret tør ud, og det skal en brownie jo ikke være. Jeg har gjort et eller andet forkert. Det er nok den der chokolade. Så jeg havde højere forventninger til den, men den kan sagtens spises. Så jeg har fået fjernet min makeup nu, og Maja hun er lige ude at tisse, og hun er ellers på vej hjem. Men klokken den er blevet 23 eller sådan noget der, og jeg skal faktisk bare i seng. I dag bliver sådan lidt stille og rolig video, men I skal glæde jer til mine andre videoer her i sommerferien, for jeg skal jo rimelig mange steder rundt i verden. I hvert fald hvis I har set hele vejen her til, så gå ned og skriv kage. Gå ned og skriv kage i kommentaren, så vil jeg selvfølgelig takke dig for, at du har set hele vejen her til, og så vil jeg også like reacte din kommentar. Så husk at tjekke Jacker ud, og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!